Jeg bor i Højbjerg ved siden af Middelalderkirken, sognets gamle centrum. Det er ude på landet, men alligevel i kort afstand til byen. Her er en velbenyttet sognegård og en beboerforening, som er med til at holde liv i de små bysamfund. Og så har vi en gårdbutik med bondegårdsferie og hjemmelavet is, som alle kan lide. Det er en fornøjelse at gå en tur på golfbanen i Tange, nyde spillet og få en god snak med medspillerne. Byen er vokset op omkring Vindum-Overgård, som er store jordarealer her i området, men også omkring Vindum Skov, som er et yndet udflugtsmål for både firebenede og tobenede. Tange ligger direkte ned til søen, og hvis man ligesom jeg holder meget af at gå tur langs søen, jamen så er det verdens bedste by. Vi har et godt foreningsliv. Vi har en velfungerende købmand, og så er vi ikke mindst stolte af vores friskole. På de gode sommerdage er Søbadestranden lige syd for Tange et yndet udflugtsmål for familier, børn i alle aldre og gæster fra nær og fjern. Vi har 2 områder med byggegrunde, som vi glæder os meget til at se nye hus på. Som nabo har vi i øvrigt Nordeuropas største frilandsgartneri. Zahles er en dejlig lille by, som vi er stolte af. Den er dynamisk og aktiv. Især er vi stolte af vores friskole og vores børnehave, som går rigtig godt. Og det er fordi, vi har meget stor opbakning fra frivillige i byen. Hvad angår andre tilbud til byens borgere, så kan vi sige, at vi har vores lille minihal, som bliver brugt meget alsidigt. Den bliver brugt til blandt andet sportsarrangementer, og det er sammenkomster af forskellige slags. Og med hensyn til arbejdspladser, så vil jeg sige, ja, Bjerringbro har Grundfos, men vi har Jema. Tange Sø-området er rigt på kultur og fritidsoplevelser. Vi har blandt andet Danmarks største vandkraftværk, Gudenåcentralen, og i direkte tilknytning hertil Elmuseet, som hvert år besøges af mere end 50.000 mennesker. Og så må vi jo ikke glemme Tange Sø-festivalen ved Ans, som vi afholder hvert år, uanset vejr og vind. Og lad os så en sidste gang nyde den storslåede udsigt over Tange Sø og Tange by, et af Danmarks smukkest beliggende landsbysamfund.